Mennesker er på ingen måde perfekte, og det er helt klart noget, der påvirker vores kultur og vores omgivelser, at vi ser har vi i hvert fald haft forskellige syn. På Facebook er der nogen, der skriver omkring døves kultur, og majoriteten ser, hvad er det for noget, døve gør? Hjernevasker de folk, eller hvad? Omkring døves kultur. Og er det sådan, at hørende ikke må være en del af det? Er det døve selv, der har noget, som majoriteten ikke må være en del af? Hvis man føder et barn, og så tænker man, jamen det der med døvekultur, det er da ikke noget, jeg skal give mit barn. Men døve siger, jamen det skal du netop give dit barn. Og deri er der en modsætning. Hvilken kultur skal man give et nyfødt barn? Det svenske døveforbund har overvejet, hvordan omkring kultur, hvordan man videre formidler det, og har nedtonet det lidt, og i stedet for prioriteret spørgsmålet om tegnsprog meget højere. Fordi man tænker, at kultur det er jo noget, vi har i os. Ikke fordi man er fattig. Der er folk fra forskellige klasser. Der er dyre biler, som man vil sige. Ja, der er så rige. Og så har vi også Bollywood, hvor der er mange, der har gjort karriere som skuespillere. Men der er selvfølgelig også mange fattige, så der er en stor spredning. Men og så der er stor forskel mellem rig og fattig. Der eksisterer 22 døveskoler, men de er orale.